Hallo, det er mig, der strides. Men det er også Rune Søgaard. Jeg er jo mest godt her ved FB Fodboldklub, som er en Superliga-klub. Jeg går ikke op i fodbold, slet ikke, og jeg ved faktisk heller ikke, hvad FB-spillere de hedder af fodboldspillere. Men en så elsker jeg faktisk stemningen ved det, og der er smil på, der er huen, råben, skrigende. Altså, det er jo en helt særlig stemning, man får de der skulderklap, og du er sgu sjov nok, strides, og godt klare den med dans. Det er underligt at blive anerkendt for at lege en zebra i et kostyme. Jeg skal bare hoppe rundt og danse og have det sjovt. Det er jo vigtigt, at jeg bruger meget af mit krop på. For eksempel, hvis jeg skal være fløtende overfor hende, så kan jeg lave den her sådan lidt. Sådan rigtig. Når jeg tager stridskostyme på, så er det, at jeg bliver lidt en rebel type. Jeg kan lave mere fis og ballade med folk, uden at få tæsk. Altså, klap nogen i måsen. Bære rundt på mennesker, som jeg aldrig nogensinde kan finde på at gøre ude i... Ude i gågaden. Jeg føler jo selv, at det er nemmere at være sjov, når jeg tager kostymet på. Jeg er allerede 10 skridt foran, når jeg tager et kostyme på som det her. Den smiler for dig. Det er jo lidt fedt, og man får lov til at gå rundt hernede og føle, at man er en del af noget. At man er en del af fodboldholdet på et eller andet vis plan. Det er så dejligt, at Superligaen starter igen. Jeg glæder mig sindssygt meget, som alle nok glæder sig til, det er at være sammen med andre. Og være en del af noget og noget fællesskab. Jeg glæder mig til at komme ind i det her store dyr her. Og så er det bedste, når man er færdig. Det er, at man får en fadøl og så lige en stadionpølse. Skål. Husk at subscribe, hvis du skal mere ekoguld.